Det handler om disciplin og respekt hele vejen rundt. Og så er det ligegyldigt, om du er kurder, om du er dansker, eller om du er polakker eller albaner. Det er ligegyldigt. Det er bare den, hvor du kommer ind på og viser, at jeg har respekt for jer, og så skal det have respekt for mig. Siva Divashi er oprindeligt fra Irak, men født og opvokset i Danmark. Dadkan, du snakker alt for meget. Du har ikke mere taletid tilbage. Hun er 16 år, indehaver af det sorte bælte og opmærksomheden fra en stor flok af børn og unge, der gerne vil lære taekwondo. Flot. Meget bedre. Rigtig godt. Siva Divashi arbejder frivilligt som instruktør i Nørrebros Taekwondo Klub og har gjort det i 3 år. Man bliver stolt som træner og som udøver at kunne stå foran eleverne og så fortælle dem det, man har lært, og så lære dem det, man har lært videre. Klubben er et samlingspunkt for børn og unge med vidt forskellig baggrund, både socialt og kulturelt. En svær udfordring, vil nogen mene. Bare ikke formanden i klubben, Kai Schmidt Nielsen. De unge, der har en anden etnisk baggrund eller religion, er jo super velintegrerede og dygtige og kender jo området her betydeligt bedre, end jeg gjorde, da jeg flyttede fra Jylland. Succesen med mangfoldigheden i klubben handler for Kai Schmidt Nielsen om én ting. Når vi holder fokus på, at man gerne vil se nogen, der udvikler sig, ja, så bliver det egentlig uproblematisk, fordi så ved alle, at det er det, der er vores udgangspunkt. Siva Divashi er selv bosiddende på Nørrebro, og ifølge hende kan det være en stor fordel, når hun som instruktør skal stå foran de mange børn og unge fra området. Jeg ved, hvordan de er, og hvad deres baggrund er. Jeg kender til deres kultur, ligesom ved, okay, det er sådan, de er, og det er sådan, jeg skal snakke til dem. Da klubben er funderet på frivilligt arbejde, er der også stor fokus på rekruttering af instruktører. Vores styrke ligger i, at vi allerede i tidlig alder tager børn og unge ind og arbejder med at gøre dem til fremtidens trænerledere i klubben. For de vil gerne, og de er dygtige, og de bidrager.